Godmorgen guys, og velkommen til en ny vlog. Jeg taler lige lidt lavt, fordi at Niklas bror ligger og sover inde siden af. Men i dag er det fredag, og jeg skal til skole, og så senere i dag, der skal jeg hjem til Aarhus. Så jeg tænker egentlig bare lige at vlogge lidt i dag. Klokken den er lidt over 7, jeg har sovet alt for meget over mig. Igen, jeg ved ikke, hvorfor det blev nemt dagen, at jeg har sovet alt for meget over mig. Det er virkelig dumt. Så nu vil jeg lige få noget morgenmad, og jeg skal pakke ud kufferten, så jeg er helt done, klar til at tage sted, og så vil jeg tage i skole. Jeg er done med skole for i dag. Jeg er nødt til at gå lidt før, fordi jeg skal ind og nå min bus. Så lige nu der er jeg bare på vej ind til Hovedbanegården, så at jeg kan nå min bus til Aarhus. De er ikke så gode film, ja. Og find ikke dem. Jeg gider heller ikke stå her, det gør nok lidt træls. Jeg kan godt holde den. Jamen, så kan vi sidde sådan. Ej, prøv lige se. Der sidder sådan. Ej, drej den lige. Man kan ikke se mit hoved. Den gider aldrig at fokusere, synes jeg ikke. Er det noget, jeg snakker om? Ja, hvad siger? Jeg har snakket med den mange gange, hvor man siger, at den skal fokusere. Den gider bare ikke. Ja. Sissi er her. Og vi skal i IKEA nu. Mor siger, hun ikke vil være med. Nå ja. Mor vil ikke være med. Så stikker du selv hovedet ind. Så er du selv noget om det. Er den god? Ja. Follow the leader. Jeg føler tit, når jeg kommer hjem, at jeg får for lidt taletid, fordi jeg snakker så meget godt. Du er nødt til at give mig noget plads. Jeg har brug for at snakke. Jeg er hjemme, og vi har lige været sådan kort forbi børnene, lige for at sige hej til dem. Men vi var lige hurtigt forbi, lige for at sige hej, fordi jeg samlede dem helt vildt meget. Og så ville vi være i IKEA, som jeg har set. Men nu skal vi tage videre til Mortens aften. Det er hovedet ikke sådan den her weekend. Det var sidste weekend eller sådan noget. Men vi holder den her weekend, fordi at jeg er hjemme. Ja, så nu skal vi tage op til min mor, morfar og min far, morfar, far der også. Og holde Mortens aften. Skal de med til mor, morfar? Nå, hvor så glad han bliver. Hvor skal med? Velkommen. Goddag. Lad os spille. Bumme, skal du også være med? Ja, han kan spille. Ja. Vi skal lege den der leg der med, hvor man skal siger et bogstav, og skal man skrive sådan by med, at det er noget. Fredag aften. No. Og det er lidt koldt for en lige ved ude, så lidt kolde ører. Det kan jeg rigtig godt. Hallo, cirkushunden gælder. Ja, dyr, der starter med C. Start. Stop. K. K. Rikke. Kulvand. Hold op. Skriv lige en kommentar, hvis jeg drukker kulvand. Så det er sådan seneste 5 år. Kulvand, Line. Hvor du kørt det? Jeg kan lige stå lige op. Der er altså noget af kulvand. Jeg fik ret. Hvorfor er det egentlig, du lægger yoga ned allerede? Fordi man aldrig ved, når du lukker. Okay, jeg fik lige lavet sådan en slutning på den her video her, fordi vi bare lige sådan tog hjem og så hyggede lidt og sådan snakkede. Så jeg slutter egentlig bare videoen af her med et lækkert kamera. Yes. Så det var egentlig alt for den her video. Jeg har jo rigtig meget rigtig blivet den, og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej.